jeg kan mærke, at jeg virkelig savner at springe, og jeg savner at rytme, og jeg savner mine holdkammerater at være i hallen, og så bliver man bliver mindet om og mærker, hvor meget det egentlig betyder for en, det man bruger så mange timer på. Altså, jeg tager i hvert fald en dag ad gangen lige nu, sådan i hele den her periode. Alligevel så er vi allerede gået i gang med at forberede os. Og det er jo det her året inden alle forberedelsen, der ligesom har betydning for, hvordan vi præsterer. Jeg har selv haft nogle dage, hvor jeg bare ikke kunne få mig selv op af sengen og så løbe en tur, eller få mig selv op af sengen og så ind og styrketræne. Men igen, fordi jeg har haft nogle specielle oplevelser med de to tidligere EM, så at kunne få lov til at stå på gulvet igen og repræsentere Danmark og sådan der med et seniorhold, vil være rigtig stort for mig. Hvis jeg får beskeden om, at du skal med til EM og repræsentere Danmark, så jeg er lidt en ydmyg person, så jeg tror sgu ikke, min arm flyver helt op, men inden under det her skjold, der vil det blive varmt. Sådan, vi har måske mistet lidt af den her holdfølelse, men så når vi endelig sådan har haft de her holdmøder, så har man virkelig kunne mærke, at man savner hinanden, og sådan den her følelse af at træne sammen, og det tror jeg gælder for alle. Det er derfor, det er vigtigt at have de holdkammerater, når man kommer ud i en hal, og de motiverer en, både når man har en god dag, og også når man har en dårlig dag. For ligesom stadigvæk at have det sjovt sammen og synes, det er fedt at lave gymnastik og gerne tilbage, så har vi prøvet at lave forskellige udfordringer til hinanden. Der har været lidt forskelligt. Nogle ting ude på græsset, eller ellers så har vi faktisk bare de sidste års tid haft noget, der hedder søndagsstem. Vi vil jo gerne ses med hinanden og lave de ting, vi plejer, men man må også gå på kompromis, når der kommer sådan her. Og det er også lidt sjovt at se, hvordan vi alligevel kan få løftet et sammenhold, selvom vi ikke kan være sammen.